Hej! I denne video vil jeg vise, hvordan man laver fastmasker. Og det man egentlig skal starte med, det er en række luftmasker, for at kan komme videre. Og det har jeg en video til, hvordan man laver. Så hvis du ikke allerede ved det, så kan du gå ind og se den. Men jeg har 20 luftmasker her. Og egentlig er det lidt ligegyldigt, hvor mange jeg har lige nu, fordi at det bare er en prøve, det her. Men jeg vil vise, hvordan man laver fastmaskerne. Og det første, man gør, det er, at man skal have nålen i anden maske herhen fra nålen af. Og man kan ligesom se, der er så nogle fordybninger i rækken her. Den første, det er den der. Og det er maske 1. Og den næste kommer så her, som er maske 2. Og det er den, man skal starte med at putte i. Og sætte nålen i. Det er anden maske fra nålen, hedder det. Så vi sætter nålen herned i. Sådan. Og så skal man have nålen neden om garnet her. Og trække ud igennem det hul der. Så har vi 2 løkker på nålen, hvor vi så skal have nålen nedenom garnet igen. Og så skal vi simpelthen trække igennem begge løkker her. Så ser det nogenlunde sådan den her ud. Så går vi simpelthen i næste hul, som er den der. Så der stikker vi lige nålen ned i. Og så skal vi have nålen nedenom garnet igen. Og igennem den ene maske der. Så vi igen har 2 løkker på nålen. Så skal vi have nålen nedenom garnet igen. Og så trækker vi igennem begge 2. Så vi skal have nålen ned i næste maske, som gemmer sig lidt her, kan jeg se, men det er den der. Og så skal vi have nålen nedenom garnet, og igennem det hul der, igen, hvor vi kom fra. Og vi har igen 2 på, hvor vi skal have nålen nedenom garnet, og igennem de 2. Så nu begynder der at blive lavet fastmasker her. Vi har 1, 2 og 3 fastmasker indtil videre. Og vi fortsætter simpelthen bare hele vejen hen med at sætte ned og få under garnet hernede og igennem og under garnet igen og igennem de 2. Ned i næste maske, garnet med op og under og igennem, garnet ned, eller nålen ned selvfølgelig, og garnet med op og under og igennem. Og så kan man lige hive lidt her, for at man kan se dem. Og vi fortsætter egentlig bare hen. Og hvis du er i tvivl om, hvordan du lige skal gøre det, kan du jo skrue lidt tilbage, eller starte forfra. Men det plejer at komme ret hurtigt til en, når man har prøvet det et par gange, og så kører det ellers bare derudad.
igen, så kan man lige hive lidt her, for at man lige kan se, at rækken den er ved at blive lavet her. Og vi fortsætter lige her. Og nu er jeg snart ved at være henne ved enden. Så kan man så se den sidste maske her. Det er også bare ned, som det hele tiden har været, og igen. Sådan. Det er simpelthen den første række fastmasker. Og for at vende og komme videre, for ligesom at få et langt stykke, så laver man lige en luftmask. Så man går ned under garnet og trækker igennem. Og så vender jeg simpelthen lige mit arbejde her. Og så fortsætter jeg egentlig som før. Så skal man ned i den næste maske. Her skal man ikke gå videre til anden maske. Her går man simpelthen ned der. Og får garnet med op, så man igen har de 2 masker på nålen. Og det var en mask, eller fast mask, vi fik lavet der. Ellers så fortsætter man simpelthen i de der huller der, og får garnet ned, eller nålen ned, og garnet med op. Og vi fortsætter bare hele vejen hen her. Tabte jeg lige garnet her. Så er vi ved at nå hen til enden igen. Og den sidste, den er sådan lidt sjov, fordi den hænger lidt ned af siden her. Men det er simpelthen bare at prøve at ramme det her hul her. Og få den igennem. Og ud. Og sådan. Sådan. Det var en række mere. Og igen for at vende, laver vi en luftmaske og vender arbejdet. Og så fortsætter vi ellers bare ned i maske og videre. Ja. Så det var sådan, man laver fastmasker. Og arbejdet vil sno sig lidt her i starten. Men det er ganske normalt.